Overskud af livsglæde, Lasse. Ja, det er dejligt. Ja, det er. Nej. Det synes mor nok var sjovt. Ja. Ja. Hvad er det der fjald lige, det vil sige? Den ryster sådan her. Jeg ligger jo ikke på sådan hele dagen. Mm. Lasse. Pilen sidder fast med min computer. Har du prøvet det? Pilen? Ja. Hvad er det for noget? Den der, man peger rundt med. Nå ja, det ved jeg godt nok ikke. Nu prøver jeg at lade batteriet løbe helt ud. Jeg kan ikke slukke den. Nej. Jeg kan ikke fejre op og køre herude. Ja, du skal tage stille. Du tager billeder. Nej. Hvor er det da hele mok? Hvad? Men jeg har jo ikke en Mac, så jeg kender ikke rigtig til... Men det er jo lige meget, Lasse. Der er en pil på dem alle sammen. Ja, men det er ikke det samme... Den fungerer ikke på samme måde, så jeg... Nej. Jeg kan ikke tage af, som jeg kunne på den gamle. Det er bygget ind i den. Ja. Så, men nu prøver jeg det først, da jeg ringer til min støttegruppe. Ja. Jeg har jo købt mig til sådan. Ja. Skulle jeg give mig selv sådan en apparat? Så? Det er godt. Ja, det ved jeg godt, ja. Og det her pisede der, det er så dejligt at tage billeder i. Ja. Ej, de er jo helt vildt af benene. Sive, hvad laver de da? Hva? Er der fjand i dem? Er der? Er de fine, Sif? Sif? Ja, nu går der rigtig ged. Nu går der ged i dem, Lasse. Ja, det gør der. Tænk, de kan holde balancen på de smattede grene der. Ja. Yeah. Det er de gummifødder. Nej, nej, nej. Så, nu skal de lige lade være, Lasse. Ja, nu skal mor lige styre ja, tingene. Ja, det er jo hun, der lige er på hen og spise. Skal hun hen og snit for de her trots. Ja, det går nok lang tid siden, jeg har set dem så. Op at køre. Det er jo også dejligt mildt vejr i dag. Ja, det er. Og sådan, jeg ved ikke, Lasse. Det burde jo vel lukket ind hele weekenden. Ja, stort set. Så det er jo sådan et overskud af begejstring. Ja. Du skulle gå ind på min YouTube og se den nye video med Palle i sneen. Den første gang, han ser sneen. Også... Ja, er det YouTube, jeg kan gå ind på? Ja. Ja, jeg skal ind og kigge. Men nu kan jeg jo ikke komme ind og se. Nej, det er klart, det er klart. Ja, er det fjandet at sige, hvad er det for noget med dem? Hva? Ja. Hva? Og er de søde, Sif? Er de? Sif, hun er blevet familisk talt for løft. Det kører bare derude af. Ja. Der kom gang i den. Nej, nu har jeg lov. Nå, forestil. Nej. Nej, nej, nej. Ja, nej. Ja. Det er sjovt, de stanger ikke, de... De rører bare ved hinanden med pandebrænsker. Op og ned og op og ned. Lad os, vi må hellere gå videre. Ja. Bæver. Ja. Ha' en god dag. Ja, i lige måde. Tak. Hvad er det for nogle søse? Hvad er det? Ja, hvad var det? Var det en pjat i dig? Det er lige pjat i dig. Ja, du skulle have sådan en stor æg, den kunne de holde i mange år. Ja, det er jo glat skidt deroppe, på benene. Yeah, hi.